Marlene, skal lige sige ting. Se, det er vigtigt, at I bliver til det hele. Ikke trapper af inden til, men bliver til det hele. Er du okay? Ja, men så god aften til jer alle sammen. Hjertelig velkommen til en ny aften her på Hitlerskolen, hvor vi arbejder med Darshan. Vi tager en af de mange Darshan, vi kører med i tidens løb. Vi har arbejdet med det i cirka 15 år, og vi regner med at fortsætte med det i de næste 20 år. Så der skal nok blive en masse god udvikling til os alle sammen. I dag der kommer der nogle mennesker op og får energi, og vi har arbejdet med nogle forskellige værktøjer for skolen, også hjemmeopgaver og andre ting. Og så er der en af eleverne, der kommer op og fortæller, hvordan han arbejder med tingene. Og det vil så sige, hvordan han arbejder med det hjemme, og hvordan han er velforberedt til at få en energioverførsel, fordi jo mere vi er til stede i nuet, jo mere kan vi respondere på. Og så vil vi snakke lidt smule om, hvordan vi responderer på hierarkiet, Shambhala, Kristus, for mig og for menneskeheden, og det værktøj, man laver, og hvad man udvikler. Og så fortælle en lille smule om, hvordan det virker i de høje verdener. Så det er det, vi vil snakke lidt om i dag. Så udover de ting, så vil jeg godt give energi direkte ud i æteren, ud igennem skærmen. Det vil så sige, at så giver velsignet energi eller velsignelser og andre ting. Og de mennesker, som har brug for energi og hjælp, de kan altid sende en sms-stemmer eller en mail eller en eller anden ting, for at give sig til kende og sige, at vi har brug for det og det. Og så vil jeg overføre den energi til jer, som kan medvirke til, at I kan få det bedre, eller ting kan fungere lettere i jeres dagligdag. Det er så nogle af de ting, der er hensigtsmæssigt, man selv kan gøre, men når man sætter det hjemme i stuen, så kan det være en god idé, at man siger, okay, nu kommer der en udsendelse med Darshan for hele skolen. Så sætter jeg godt til rette ved jeres skærm, og så sætter jeg at være medvirken til det, fordi det er en indre proces, det er en indre bearbejdningsproces, og det vil sige, at mange af de oplevelser, vi ser i fjernsynet, er ikke det samme som det her. Så det her, det er noget andet, det er noget, der rører sig inde i jer, hvor I forandrer jer til at ligesom at blive mere i balance, blive mere kærlig, mere omsorgsfuld, men også få en meget mere stærkere dynamisk vilje i alt det, I foretager. Så det er nogle af de ting, vi gør, og det er nogle af den type energi, jeg overfører til jer lige nu. Vi har en lille smule transport frem og tilbage af nogle mennesker her, der for at redigere ting, det bedre kan komme ud i æteren. Det går vældig fint. Lad os se, det gør fremad. Men som sagt, så glæder vi os til de her ting. Men når jeg sidder derhjemme, så prøv at sætte at være nærværende og så sige, okay, jeg sidder her og kan være til stede i min højere bevidsthed, i min sjæl, i min indre afklarhed, og være til stede der og nyde energien. Tag det til jer. Og nogle gange, når man sidder derhjemme, så er det ikke ens betydende med, at man siger, at man kan lige se her nu, hvad er nu det der energi for noget? Fordi energi er usynlig for øjnene for de fleste, indtil man begynder at udvikle firedimensionelt syn, hvor man kan se lys og farverne af energien og udstråling. Men for hovedparten af menneskerne er det usynligt. Men for mange af de elever, de mennesker, som har gået her på skolen i mange år, der er det totalt synligt. Så derfor er det altid godt at snakke med os, respondere på energien og komme ned og være med. Så energien vil altid være stærkere og altid være mere nærværende i det, man er fysisk til stede. Men som sagt, så arbejder vi både med jeres fysiske læge, med jeres følelseslæge, med jeres tankeliv og intellektet, hvordan det kan bruges til at skabe en udvikling også. Man kan sige som en drivkraft til at arbejde med jeres intuition, jeres idéskabende visdom for det, man transcerer ud i verden. Så hver eneste af jer, kan vi sige, at I både aspiranter og disciple, og længere hen på udviklingsvejen, det betyder jo også, at som verdenstjener af gamle sjæle, så er I forposter i den guddommelige bevidsthed. Det vil sige, at det indre guddommelighed inde i jer, som ligger inde i hjertet, fordi vi er alle guddommelige. Og det vil sige, at det guddommelige inde i os, det er det, der er ved at blive manifesteret ud i verden. Og derfor er det, at nogle gange, når vi snakker om det indre liv, som er vores højere bevidsthed, så er det svært for andre mennesker at forstå. Men det afskrækker os jo ikke på det mindste. Ja, Marlene, hop nu derovre, så jeg kan se dig i stedet for. Herovre. Ja. Ja, det er godt.
Det betyder, at man ikke skal afskrække sig på det, men man får energien, og man får de her muligheder, der skal til. Så der er det, at hvis folk ser på mig og kigger på mig, så vil jeg altid overføre energi til de mennesker, der kigger på mig. Det vil sige, at selvom jeg ikke er klar over, at jeg kigger på jer, så gør jeg det alligevel. Så det skal vi sådan set vide, at sådan er det også. Og det vil så sige, jamen kan man godt se på nogle mennesker, der ikke er klar over, at man ser på dem? Ja, det kan man godt. Fordi det er den guddommelige energi, man arbejder med, man ser med, man udvikler. Så det vil sige, at den guddommelige energi er alstedsnærværende. Så det vi arbejder på, det er også blevet alstedsnærværende i alt det, vi foretager os. Så det er jo sådan en ophøjet bevidsthed, men det er overhovedet ikke umuligt. Det er faktisk virkelig, at det kan nemt lade sig gøre. Nem og nem, men vi kan komme det til, at det kan være en virkelighed. Så vi arbejder både med kraftord, vi arbejder med mantraer, vi arbejder med mange forskellige ting på skolen. Og summen af det, vi arbejder med, det er også det, vi formidler. Så det, vi bygger her med darshan og de ting, det er, at vi bygger grundviden, vi har byggestoffet. Og vi kan sige, at alt det, vi fungerer på, uanset hvilken erhverv man er i, eller hvordan man er skabt, og hvordan det er, det vil så sige, den bærenergi, der skal til for at forstå med, det er den, vi bygger på. Vi bygger livsenergien ind, og vi bygger kærligheden ind. Så de ting bygger vi ind hver eneste dag. Så i aften arbejder vi også med livsenergi og kærlighed, men vi arbejder også med forskellige energityper, så alle jer, der er her, arbejder på forskellige områder. Og den forskellighed, jeg har, det er også en styrke for jer alle sammen, for gruppen og for skolen. Men tænk på nu, at vi alle sammen er guddommelige. Jeg har ikke tænkt på, at det er noget, der ligger uden for os, men det er noget, der ligger inde i os. Og det guddommelige lys, det betyder, at man er ligesom en kæmpestor solengel inde i os selv, der udstrømmer lys og kærlighed, alle mulige farver. Og det lys, det strømmer ud igennem vores legemer, ud igennem vores chakrasystem, og møder at de begrænsninger, der ligger inde i os, som det ligger i det her, vores personlighed, i vores følelsesliv, der har vi en hel masse ting, der har en tung energisvingning. Og det betyder så, når den højere psykiske energi, som egentlig er, som strømmer igennem det indre legemer ud, den møder de der sider, der er lidt tung i det, så betyder det, at der kommer faktisk nogle kriser, der kommer nogle konflikter, der kommer andre ting ind i os, hvis vi holder fast i vores begrænsninger. Så kommer krisen, så kommer smerten, så kommer lidelsen, men hvis vi går med og siger, okay, der er lige noget, jeg får øje på, at jeg skal forvandle, så får man den energi, jeg giver til at have. Det gør det, at I kan nemmere forvandle tingene, og så begynder jeg at trække den viden ud af de store begrænsninger, som har ligget i massevis af år, I får fornyet livsenergi og livsmuligheder på stedet, ved man går med strømmen, i stedet for med modstrømmen. Men der er selvfølgelig også det, når vi arbejder med energien, så er der mange ting, vi skal nedbryde først, men vi nedbryder og opbygger i en samme omgang. Vi gør begge dele på en gang. Så derfor er det, at mange gange så flytter man sig uden, man sådan set er klar over det, og mange gange så opdager vi faktisk ikke, at et problem, man har haft i mange år, at den er faktisk udlignet. Vi tror stadigvæk, at vi skal gå i det gamle mønstre, men vi har virkelig en udlignet energi. Så det er jo sådan ligesom noget, man siger, at det skal man være bevidst om, at sådan er det også. Så det giver energien lige nu, og nu kan vi starte med at give energien ud af. Så jeg der sidder hjemme, nyder det, og så tænk på, at nu her i aften, der snakker jeg en del, men normalt når jeg giver energi, så snakker vi stadig ikke. Men det gør vi så her til en undtagelsesvis, for ligesom at sige også til nye mennesker, der sætter derude, og de kan lytte lidt med og se på, at vi giver energi, vi snakker om det, ikke også? Og det betyder også, at vi prøver ligesom at lave en dialog til de mennesker, som sidder uden for rummet her, som vil ligesom kan i deres tanker stille nogle spørgsmål til, hvad sker der, hvorfor og hvordan man vil læse. Så funderer lidt over det, og så tænk på, jamen det kan være, at jeg har et spørgsmål, jeg skal have svar på, og så send den ned til mig. Send den i jeres tanker, og så vil der komme en indre respondering på jeres tanker, hvor I måske får en lidt mere afklarethed i jeres liv. Men jo mere ædelmodigt jeres tanker er, jo større kærlighed, jo større, man kan sige, jo mere indre afklarethed I har med jeres tanker for menneskeheden og for andre individer, jo mere oprigtigt er tingene, I får tilbage. Så I bestemmer faktisk selv karakteren af den informationsmængde, I skal have, om det tager jeg fra en sorgfølelse, eller det tager jeg fra jeres indre ro, eller kigger fra jeres skændende. Så kig ind på forskellige sider, snak, stil spørgsmål ud til
kameraet stillet ud til jeres skærm. Man ved alligevel, der er noget, der hører jer. Der er noget, der hjælper jer. Og det gør vi lige nu. Og det betyder, at jeg vil sige igen, at mit kraftord er den magiske himmel åbner, der ser den guddommelige manifestation på vores klode og på andre kloder. Når man udtaler de ting, så udtaler vi også en del af den udvikling, vi går igennem, eller er gået igennem, som måske ligger ind under ens bevidsthedstærskel. Men den bevidsthed, der ligger i kraftordet, er også den, man velsigner med, og det er den, man helbreder med. Og det, jeg laver, det er en indre koordinering inde i mig selv til de verdener, der ligger ind bag ved mig, eller ind i mig, får det meget godt sammen. Og det træder jeg ligesom frem i den proces, hvor jeg formidler energien i. Og noget af det, der er hensigtsmæssigt, det er, at vi alle sammen begynder at kigge lidt mere på jordens tag. Hvordan og hvorledes vi kan arbejde med vores planet og være medvirkende til at ikke at udnytte alt for hårdt med ressourcerne, men begynde selv at give noget til tingene. Hjælpe hinanden, hjælpe vores medmennesker, bygge kærligheden ind, bygge forståelsen ind, lægge lyset og kærligheden ind i hver eneste menneske, man ser. Læg det bedst fra jer, giv det bedst fra jer, I har. Jo mere energi I er fra jer, jo mere får I selv. Så lad os bare begynde at arbejde med den uudtømmelige kilde, som ligger i himmeriget. Og vi går ind i himmeriget hver eneste dag og hver eneste minut. Det er bare mange gange, man ikke opdager, men er. Det er en god idé at sætte og arbejde med jer selv derinde lige nu. For ligesom at være til stede i jeres ophøjede bevidsthed. Jo mere I kan være i jeres ophøjede bevidsthed, jo mere energi jeg giver jer, jo mere renser I af i jeres slavetænkning. I forvandler det, I omtransformerer det. Og nøgleordet er tillid, tålmodighed, kærlighed, ydmyghed, rørtid, medfølelse. Det var ikke et ord, det var faktisk mange ord. Og det, der også er vigtigt, det har med lyksaligheden. Jeg begynder at arbejde indad til i gruppen igen, som jeg har gjort så mange gange før. Men mit navn er Peter Simonsen, og jeg er leder af Helhedsskolen i Sønderjylland. Og det her, det er en dagsaften. Det er hjertelig velkommen. Er du klar? Det er jo altid det sidste, skal være det første. Det er så det, sker lige nu. Når man overfører energi, og man prøver at være sine ophøjede tanker,
så arbejder vi med mindst mulig modstand. Og nogle gange så sker det, at det kan komme en kæmpe spring. Men vi har aldrig været nervøs for at gå igennem begrænsninger. Fordi begrænsning er en evne. En mulighed for at udvikle nye evner. Og jeg lige stille kameraet over. I siden her til den første, der fik, eller nummer 2, der fik en Darsen i dag. Ja, kan jeg prøve at fortælle om de ting, jeg egentlig på mit forberedelse til sådan Darsen her, men også de ting, jeg oplever. Jeg tænker lige at fortælle om det, jeg oplever lige nu her, fordi for ligesom at have det i friske erindring, og så fortælle om forberedelsen bagefter. Og det jeg egentlig oplever, når jeg kommer op her, det er, at jeg ser egentlig, da Per begynder at sende energi til mig, så ser jeg sådan en stærk energistrøm, ligesom at der kommer en masse stjerner imod mig, ligesom at energien samler sig foran mig. Og den energi, der egentlig samler sig i 2 store englevæsener, som står inde på hver side af Peter. Og de løfter mig op, så jeg får et blik ud over kloden, faktisk, eller ud over verden. Og der er en masse lyskraft at arbejde med. Og jeg kan se, at den lyskraft, den bliver formidlet ud i verden. Så er det ligesom om, at det bringer glæde til verden, og der er sådan et billede af, hvordan alle mennesker og alle dyr og alle naturens elementer faktisk lever i harmoni. Jeg ser legende børn, jeg ser mennesker, der klapper de vilde dyr, altså at det simpelthen er sådan en harmoni og glæde i hele verden. Så ser jeg faktisk et billede af jeg befinder mig i en skov, og ser et blåt lys komme til syne på himlen.
Ligesom om det der blå lys, der bare står helt blødt og lyser, giver sådan en fantastisk kærlig energi fra sig. Og jeg ser andre mennesker, som ser det samme lys, så når de kigger op, er det simpelthen en følelse af glæde og kærlighed. Og det er som om det er sådan et symbol på den nye tid, vil jeg sige. Det er sådan det, jeg lige oplever nu her, som noget først. Og så vil jeg gerne fortælle lidt om, hvordan der sådan en forberedelse til sådan en dag som i dag. Og nu så jeg gør mig klar til Darsen, så senere arbejder med en opgave. Jeg har sådan en personlig opgave, jeg arbejder med for at bygge energi op, som egentlig består af nogle flere forskellige elementer. Blandt andet så kigger jeg på den egyptiske civilisation og prøver at kigge ind i de energielementer, der ligger der. Jeg kan også se, at jeg kigger på Inka-riget og ser på templerne og præstestanden og den civilisation, der ligger der også. Så sætter jeg fokus op til mit hovedcenter, hvor jeg egentlig bygger en lotusblomst op, og ovenover en lotusblomst er egentlig et blåt energikugle, en blå energikugle, som egentlig sætter min bevidsthedsfokus op over hovedet der. Dernæst bygger jeg egentlig ind, at jeg ser en Buddha foran mit hjertecenter, som egentlig står her et sted foran mit hjertecenter og giver den her dybe kærlighedsfølelse. Dernæst arbejder med devaer, hvor jeg egentlig arbejder det er 4 devaer, der står i en formation. Der er nogle blå devaer, nogle røde devaer, nogle grønne devaer og nogle gyldne devaer. Og den der konstellation med mig i midten, og så de her devaer, gør, at energien virkelig bliver hævet op på et endnu højere plan. Dernæst giver jeg ind i man kan kalde en uddannelsessøjle, men det er en søjle, som når jeg mediterer på den her uddannelsessøjle, så viser den nogle elementer fra, nogle uddannelseselementer, som menneskeheden kan bringe til menneskeheden, men også nogle uddannelseselementer, som jeg kan bruge. Dernæst kan jeg ind i sådan en helbredelsessøjle også, hvor der også på samme måde ligger nogle helbredelseselementer til menneskeheden, men også ligger nogle helbredelseselementer til mig, udviklingselementer. Og det er sådan det, der sådan, kan man sige, løfter mig op til et højere bevidsthedsniveau, så jeg er klar til at modtage den her darshan fra Peter. Så har jeg også et kraftord, jeg arbejder med, som lyder sådan, at jeg er hyrdernes paradis. Og det er egentlig et kraftord, som relaterer mig til den energi, jeg har, og de ting, jeg har været igennem og skal igennem, og lægger en stor udvikling i det. Men de her elementer gør sådan set, at så er jeg ved at blive bygget op og være klar til at modtage. Og jeg kan også lige nævne et andet oplevelse, jeg har haft også i dag, i forhold til energioverførsel, hvor jeg egentlig så Peter, som svæver op i himlen på nogle skyer egentlig. Der var faktisk 3 skyer, hvor Peter sad på den midterste sky. Og bag ved Peter var ligesom sådan nogle ligesøjler, som gav sådan et væg, kan man sige. Altså, han var den store ligesøjle, og så var der en ligesøjle også på de 2 små skyer. Og det er så ligesom at se de der japanske tegninger fra tegnefilmen der, hvor man ligesom ser Gud svæve op i himlen. Men det, så egentlig var det var egentlig, at det gav udtryk for, at der er enormt stor energi bag ved det Peter har lavet. Der er simpelthen så stor en kraft, så stor opbakning. Og Peter har sådan en evne til at formidle det rigtige ud til os, der modtager energien. At jeg så, at det videregiver nogle gaver eller nogle pakker i form af energi til vores udvikling, som er helt specifikt til den, som sidder foran ham. Så det er sådan nogle ting, jeg oplever. Tak skal du have. Så vil lige lukke vinduet der. Der var en lille smule støj til der. Tak skal du have.
kører vi lidt smule videre igen. Og vi kører lidt videre med Darshan ind i rummet herinde. Så hvis du fungerer stadigvæk som energiholder der, så er jeg glad ved det. Hvis du vil det. Du bestemmer selv, når det kommer. Men ellers går jeg op i stolen deroppe og gør jeg klar til at komme på energien. Så lad køre så nogenlunde fornuftigt. Hurtigt med det. Er det okay? Så jeg overfører velsignet lysenergi til dig. Stå meget kammerat. Når jeg får energi af Peter, så oplever jeg en lysende og en klar, kraftfuld energi, som simpelthen fylder mig op indenfra. Det bliver sådan et lyshav indvendigt, som skyller alt det ud, der ikke skal være inde i mig. Det er en fantastisk lysgennemstrømning og en fantastisk helhed og klarhed og fantastisk meget tillid og kærlighed. Jeg er fuld af dyb kærlighed og dyb varme. Det er så super. Tak skal du have. Nu går vi tilbage og overfører energi til kameraet igen. Det er jeg, der sidder derude. Og lægen lukker din entré klar, ikke også? Vi flytter energien tilbage her til igen. Og Marlene, du er klar, kan du se. Det er helt fantastisk. Tak for det.
stand til at fortælle mig. Jeg oplever det, at når man får sådan en energioverførsel, så er det jo guddommelig energi, der bliver overført, hvor Peter er kanalen, der simpelthen overfører det her energi til os, og nu også til jer ude i stuerne. Og det, der sker, det er simpelthen, at jeg føler bare, at mine batterier bliver opladet, så det gør, at det bliver lettere at være lysarbejder i praksis, fordi man simpelthen bliver fyldt op indenfra. Så jeg kunne anbefale at prøve at komme herned til Sønderjylland, eller prøve at følge med her online. Det gør noget, jo flere gange man prøver det, jo mere virker det som energiopladning. Tak skal du have. Har du lyst til at sige noget? Jeg begynder at regne.
Du må gerne. Det første ting, jeg kommer til at tænke på for energioverførsel, det er lys og kærlighed. Så får jeg et billede af, at der kommer simpelthen en overjordisk lys, som strømmer ned over jordkloden og skaber sådan en triangel rundt om kloden. Og så er det ligesom at få en oplevelse af, at alle menneskers hjerter bliver oplyst. Og der kommer en trekant ind i hjerterne af mennesker. Og får en oplevelse af, at den energi, der er i hjerterne, den trekant, den breder sig op i menneskers tanker, dagligdags tanker, så det bliver oplyst. Og at alle får del i den overjordiske energi, der er til stede. Og så da Peter rører ved mit hoved, så mærker jeg en stor ro inde i mig selv, men samtidig op på klodens niveau, kan man sige, at der ligesom der kommer en slags trykbølge, men ikke i negativ forstand, men sådan en trykbølge, der skal, som forvandler og fornyer. Så det er vældig smukt. Og især det at se, hvordan lyset fra hjernen strømmer op i menneskers bevidsthed. Så det var en god oplevelse. Tak skal du have. Så giver vi energi igen ud igennem kameraet. Kommer bare. Så jeg overfører velsignet lys energi ud til i troen og tilliden, håbet og komme videre i jeres liv. Nu har jeg en lille bitte hoved. Jeg overfører Guds kærlighed til det hele. Til alt det, der er nærværende i livet. Så vil jeg igen med i en her i rum.
at overføre os ud til menneskeriget. Det er den store barmhjertighed, som ligger i alle hjerterne. Prøv at se på de andre mennesker, som har det svært. Der hvor der er krig, der hvor der er ulykker. Hvor der er mismod, der er had. Og læg barmhjertigheden ind. Læg kærligheden ind. Og tilgiv de steder, hvor der er for lidt forståelse. Men tænk på, at vi alle har et medansvar. Vi har alle et medansvar for, at tingene fungerer. Og vi må ikke overhøre det længere. Vi har et ansvar. Vi kan gøre noget. Og vi er noget. Alle sammen. I form af, at vi er alle guddommelige. Vi er alle en del af Guds lys. Og Peter han fortalte jo lige nu af, at vi er gnist af Gud. Og der er nogle gange, så kan man jo komme til at glemme den gnist, at vi indeholder Gud i os. Når vi går i vores dagligdags tomrum, og vi løber en masse problematikker. Og det er så dejligt at komme her på skolen, hvis man har været lidt ude i de tårer, som man nogle gange snakker om, man er. Men også det, man kan ringe til Peter. Man kan få den hjælp, der skal til, så man kan få det lys igen. Man kan mærke sig selv igen. Så man ikke går og er ked af det, at man ikke kan mærke sig selv. At man går og i en dagligdag og måske mister modet lidt. Tag og få Guds lys ind i hjerterne igen. Det er fantastisk. Så ved man, at man lever igen. Så tak for det.
bevidsthed på mig. Det var meget, meget opløsende. Jeg ved ikke rigtig, hvor jeg skal starte. Det begynder lidt med det her med, at når vi forbereder os til vores darshan, når vi kommer op og sætter op med her, så alle de som om, at det første, der sker, det er, at alle begrænsninger og alting, de kastes af, og alle bekymringer og pres og stress, og det hele, det forsvinder fra kroppen, og det giver sådan en helende proces. Altså det, jeg bemærker helt ind i hjertet, at hjertet, det heler, og det får lyst til bare at kunne udtrykke det ud igennem, altså udtrykke det med ord, hvordan det er. Men det er en fantastisk følelse, og det er meget opstemt af det, og glad, og så så begynder jeg den her rejse i Peters øjne, og i dag, der var det, der var flere ting i det, fordi vi arbejder jo, som Peter snakker, med jordens tag, og jeg havde en dag sådan en oplevelse af, at altså, vi kommer derud nu, fordi vi skal alle sammen have fat i det her med jordens tag. Vi skal have en anden levevis og nogle nye ting sat på sporet og en ny måde at gøre tingene på. Og jeg oplevede faktisk, at jeg blev præsenteret for en idé eller et stykke udvikling, noget værktøj, noget vi skal bruge for at skåne vores jord, blandt andet som, altså i stedet for olie for eksempel, altså som energikilde. En styret energikilde. Jeg så, den var indkapslet og styret i en form for lys. Altså det var ligesom en atomsky. Altså kraften som en atomsky, men det var styret af lys på en eller anden måde, så man havde en meget mindre form, så man kunne bruge det sikkert. Og så til sidst her, så oplever jeg universet, eller vores jord, som en lysende kugle. Og der ser et stort væsen, som har den her lysende kugle imellem hænderne, kan jeg kalde det, som former det. Og det er den her blå planet, som kører her imellem. Men efterhånden, som vi arbejder med det her, og vi lykkes med det, så bliver den her blå planet til en hvid planet. Og fuldstændig lysende. Og det var helt gennemlyst. Hele planeten var gennemlyst. Så var det ligesom, at den blev taget af det her væsen og sat ud på en ny plads. Og så blev der båret en ny opgave, eller en ny klode frem. Det var meget, meget flot. Nu gør jeg det igen. Det er at føre energi ud til hjertet igen. Det er altid en god idé at dele de her oplevelser med andre. Det er noget, der vil til jeres liv relief. Det vil gøre det, at I får noget at leve for igen. Mange mennesker har ikke så meget at leve for. Det kan være lidt træls det hele. Men det her, det giver livsfornyelse. Det giver et nyt liv og en ny måde at operere for. Også ældre mennesker. Mange ældre mennesker, som kan være ensomme, som har det svært.
Også den der, at man går ind af en stor buet dør, en smuk blå dør, som bliver stille og roligt gennemsigtig transparent. Og når man går ind i døren med håb og tillid, så springer der nogle store symboler op oven for døren. Og samtidig med, så dukker der 5 nye universer op, man kan træde ind i. Det vil sige 5 store porte. Der hvor den blå port var, den blev til et kæmpestor firkantet glasrude eller glasvindue ind til et nyt univers. Og samtidig med, så dukker der 2 mere op, en for hver side, og samtidig yderligere 2 mere. Så der er 2 på hver side af den imellem. Og det er nye universer, hvor man kan gå ind og fokusere en ny levemåde, en ny måde at dyrke jorden på, en ny måde at fremme udviklingen på vores klode på. Og tænk på, at de ting er til stede lige nu. Hvis man kigger på det uden fordomme, så er muligheden til stede for alle mennesker. Lige nu og lige her. Hvis I arbejder med det hen i gruppen samtidig, og ser på det jeg fortæller om, og forestiller det, og får energien lige om lidt af mig, så kan det korrespondere for de mennesker, som er ude omkring, og kan se det samme i deres bevidsthed. Og det betyder også, at der, hvor der er adskillelsesenergi, hvor parren ikke kan fungere længere sammen, der er kæreste over, der er mange single, der går, det betyder, at der er nyt håb, der er nye muligheder, der er nye universer, man kan gå ind i, og alting er totalt virkelighedsnær. Og hvis man ikke ønsker at træde ind i det, så kan man bare lade være med at gøre det. Det er en mulighed, og det er et tilbud. Så jeg velsigner det hele i lyset, i kærligheden, og jeg giver den guddommelige nærvær. Og når I trækker ind i jeres egen guddommelige del, hver enkelt af jer herinde, så begynder der at ske en kæmpe forandring. En fantastisk forandring. Alle ting, det kommer i fryd og lyksalighed. Det betyder, at på den måde forandrer vi den verden, vi fungerer i. Stille og roligt til nye dimensioner. Nye måder at udtrykke os på. Nye sprogtyper. Nye beklædningsformer. Nye energiformer. Vi har muligheden. Ting er til stede lige her. Lige her. Lige nu. Og det ligger ikke uden for vores rækkevidde. Det ligger inde i vores bevidsthed. Der ligger energi til videnskabsfolk. Det jeg laver her, den ligger til alle brancher. Alle har mulighed for at deltage i det, uanset hvem man er. Så muligheden for at udvide bevidstheden er til stede lige nu. Der kommer nye behandlingsformer til folk, der er syge. Der er mange, der er fantastisk gode til at lave alting. Men jeg vil lige give dem en ekstra dimension. Inde i dem selv at koordinere deres indre liv med deres opførselsevne. Kom du nu herover og sæt her. Det er nemlig din tur. Nu er det, vi snakker om. Se verden fra en ny måde.
alle er i stand til at tage del i en videreudvikling af kloden. Alle kan gøre deres ting på deres måde, uanset om man er stille og lyttende, eller man er aktiv. Man lytter, men fra hjertet af og kærlighed, så vil man opdage den forskellige forandring, der sker i ens bevidsthed, men i hele menneskevæsenet. Og alle opgivelser og tvivl, de begynder at forsvinde stille og roligt. Fordi der er en liv i træstadiet. Det er meget til at sige noget af. Byg med de ting, jeg siger til jer. Gør det, som det her. Vi gør det.
Så fører energi ud i æderen igen. Jeg synes, du skal tage en kop, Claus, af han. Overføre medicinenergi til jer, der sidder derude. I det, jeg overfører den medicinenergi, det betyder også, at meget af det, der hedder skyld og skyldfølelse, det begynder man at eliminere. Det går i opløsning. Det bliver til et livssted i stedet for. Forestil jer, vi skaber lige nøjagtigt den verden, vi ønsker at leve i. Lad os bygge den største fred og den største kærlighed inden for vores klode. Lad os give alting det bedste, vi har. Giv de mulighederne. Lad os give muligheder til alting. Og til dig. Kom med far. Det er dejligt at se, hvordan din udholdenhed bærer frugt på alle planer, på arbejdsplanet, kærlighed og snart som familiefar. Det er flot, det du har gjort indtil nu, men du vil komme til at gøre mange flere større ting. Du er fantastisk dejlige mennesker at være sammen med. Vi nyder dig hver eneste gang, vi ser dig. Det er kærlighedens lys til dig, til dine venner og din familie. Det er kærlighed. Jeg overfører energi til mange af dem, som er behandlere rundt omkring på kloden. Det er tingene bedre kan lykkes i den indre harmoni. Det er energi til de ældre.
de vil opleve, at de ikke er ensomme. Men der er ligesom noget inde i dem, der trøster dem. Det giver dem mulighed til et godt og værdigt liv. Vi går videre her. Det er jo 2, der kommer i gang. Skal vi have lige kvæm på?
Og nu er det, vi giver det sidste energi ud af til. Og jeg giver energi fra den indre verdensstyrelse ud til alle jer, der er nærværende på nuværende tidspunkt. Og opleve glæden i jer selv. Det kan være, der kommer nogle krusninger ind i jer først. Der er utilstrækkelighed, inden I tager glæden til jer. Men forestil jer, det er godt at have glæden med til bords hver dag. Og se gennem glæden af kærligheden. Se de muligheder, der er i det. Kærligheden løfter alt. Kærligheden bærer alt. Det var så ligesom det, vi vil give ud af i aften med Darshan her fra Idrætsskolen. Vi har Darshan i morgenaften igen, og i næste weekend, søndag og mandag igen. Og hvis man har lyst til at ringe her til, så er telefonnummeret 74 61 43 25, 74 61 43 25 eller 23 65 97 01. 23 65 97 01. Og alle er hjertelig velkommen til, hvis der er spørgsmål, så vil der komme et uforbindende svar til jer. Så værsgo. Og så tak for i aften til jer alle sammen. Vi glæder os til at se jer i morgen igen. Men husk, at det I oplever her, det bliver ved med at være inde i jeres hjerter, inde i jeres kærlighed. Det er energi, I kan bære på, og I kan flytte ting med. Så glæder jeg over, at vi ikke er magtesløse, men vi har alle muligheder til stede. Så venlig hilsen fra Peter Simonsen og de mange dejlige healer, der er her fra Healerskolen. En hilsen til alle derude, og tak for nu.